Alle joker i huset. Jeg skal være vært til Danish DJ Awards 2015. Det er den 30. april, og jeg glæder mig for sindssygt til at holde det vildeste awardshow sammen med alle jer. Vi har legnet nogle af de fedeste DJ's og kunstnere op. Vi får besøg af Kongstad, James Brown, Hedegaard, Brandon Beal og en masse andre vilde og sindssyge artister og DJ's. Vi mangler bare, at du er med til festen. Så skynd dig ind på ddja.dk og få fingrene i en billet, for det bliver den vildeste fest, og vi skal have dig med. Ses vi den 30. april, Danish DJ Awards 2015.